Goddag YouTube, Chris0200C her. Vi fortsætter på vores lille faction-eventyr. Skal du ikke invitere mig, Fox? Jo, jo. Jeg har sej Ole 12 med. Eller Nils, skaberen af min intro. Awesome guy. Oh shit, så bliver min... Og jeg spiser stadig is fra... Ja, for vi... Vi får kun en halv liter. Oh ja, jeg kan da gå ud og hente 2 liter. Men jeg er undervægtig, så I kan ikke kalde mig tyk. Og med undervægtig, mener han ikke undervægtig. Pindetynd. Jeg mener sådan... Cirka lige så... Han vejer cirka det samme som en af de tyndeste amerikanske modeller, der findes. Ej, jeg vejer sådan... 38, tror jeg. Et 13 år... Dværg. Han lider af dværghed. Ikke at der er noget galt i at være dværg. Og min parallelglas, det er bare sådan nogle store... fuld popularitet, store udværge. Men min glas, det er bare sådan en række små... Dværge noobs-klasse. Ej, dværge, ja. I må ikke få at vide, hvor han bor, eller hvor han går i skole henne. Med mindre, Wallet 100, du ser den her video, og du skriver det ned i kommentaren, så lad være med at stille det spørgsmål. Du udmærket godt ved det. Det skulle jeg også til at sige. Do you want some food, man? Jo, tak. Nå, det må du bare ikke! Nej, det må du godt. Altså, jeg har jo dræbt flest køer. Så kan du bare bacon. Få... Nej, det er ikke bacon, det er oksekød. Du kan lige... Nå, du kan... Du... Hey, der ligger bacon der. Der ligger bacon. Der ligger bacon. Du skal hove det her. Det er faktisk det, jeg er i gang med, hvis ellers du bruger glukkerne. Nej, jo, vi skal også sætte lys derinde, jo. Oh, no shit, Sherlock. No shit, Sherlock. Ja, så... Hvad fanden er det for noget retardo mongol og shit? Har lavet det, det er noget lys. Har vi noget kul? Jeg har altså sat torches stort set hele vejen rundt. Jamen altså, vi skal sætte nogle... Jeg skal lige... Ja, sådan der er smart. No shit. Nu burde jeg kunne plante dem. Sherlock. Så. Og fordi der er vand, så går det ekstra hurtigere. Ekstra hurtigt. Jeg tror lige, jeg går... Jeg går lige ud og prøve at tjekke. Nu har du fjernet det der vand der. Jo. Bravo. Men man kan stadig komme op. Ja, det skulle vi helst gerne lave sådan, som man ikke kunne. Og jeg har bygget en mur. Vi burde nok sætte en dør for, så vi stadig kan komme ud. Det var godt regnet ud. Hvad? Yep. Bare lige lidt bog. Jeg kan faktisk ikke engang komme ud. Jeg aner heller ikke engang, hvor jeg... Nå, der må jeg være kommet ind. Det er eddermame besværligt at komme udenfor, altså. Creeperbog. Nej. Gå væk. Gå væk. Dit nasty lille boomersvin. Gå væk fra mig. Jeg henter noget sand. Nå. Det er så slet ingenting med det at gøre. Du holder dig væk fra mig, creeperbørn. Okay, jeg gør... Vi skal også... Oh, der er faktisk noget kul udenfor. Hvis du går ud og kigger. Og nu har man siddet... Madbo. Madbo. Du er bare misundelig. Nå, hvem siger så, ja, at det var? Det tror jeg lige, jeg har sagt. Okay, det var virkelig dårligt, den her. Og ja, jeg laver den der æslyd der.
Gæt hvorfor? Når de fleste andre bliver nogen personer, når det så når de så siger tju, så skal man bare sige pika tju. Eller det gør de ved dig. Så det er kun sådan noget han går op i. Han er virkelig. Han er virkelig Pokémon fan. Kan kun næsten hele, jo, næsten og næsten hele sang. Han kan deres introsang udenad, hvis jeg nogensinde har set hans værelse, klistret til med Pokémon-plakater over det hele. Tjo. Pigen. Hvad? Åh, Coco Beans. Åh, Coco Beans. Ja, jeg er underlig. Men som man siger, man skal være underlig for at kunne lave YouTube. Ja. Det er derfor, jeg tænker, jeg vil være rigtig god ting, til det. Der er bare én ting, du ikke opfylder for at blive YouTuber. Har du bemærket, at de kendte, de enten er en eller anden form for mutantdyr, eller har jakkesæt på? Ja, du har badeshorts. Ja, mine er så trollface, så det retter lidt op på den. Eller... egentlig, når det skal forestille dig, så passer det meget godt med det der mutant der. Aha. Og den var god, ja. Det synes jeg selv i hvert fald. Ja. Vi ved ikke, hvad det er for en server, vi er inde på. Nej, jeg I kan sikkert finde... server tog den nummer to. En eller anden random en i hvert fald. Åh, du din nederkop, du skader mig ikke i løbet af dagen. Wow. Så jeg skubber dig bare ind i en kaktus. Og dræber dig med et svær. Evil. Med makro. Han er makrofreak. Fordi nu har han fået en ny mus. Ja, så slipper den. Så bruger jeg den bare den anden som kontor, som kontormus. Hvis man kan kalde den, man bruger til skole. Hey, jeg har fundet sugar canes. Åh ja, tag dem med. Så kan vi lave biomasse. Nej. Undskyld. Jeg ligger stadigvæk i Tekkit-universet. Biomasse. Og ja, det kunne vi faktisk egentlig... jeg kunne godt tænke mig at lave noget Tekkit. Ja, ja. Du er sådan lidt endnu. Nej. Ja, ja. Og jeg elsker min sigteknap på min mus. Den er sådan at DPI'en den bliver mindre, så jeg kan... sådan sigte virkelig godt, når jeg vil. Og til jer, som sidder og ser med og ikke fatter en skid af, hvad han sagde, det gjorde jeg heller ikke. Nothing sad. Det var i hvert fald ikke noget interessant, så I behøver ikke være kede af det. Og jeg får også lyst til at gå ud og hente is, når du sidder bare der grovæder. Jeg har det mindst en undskyldning. Det bedøver mine tænder. Jeg hedder bare is for spist, fordi det smager pisse godt, altså. Slet ikke købt over grænsen overhovedet, ikke? Mm-hmm. En grænsebutik, der tilfældigvis hedder Aldi, som ligger et stykke nede i Tyskland. Jeg ved ikke cirka, hvor mange kilometer. Vi var slet ikke dernede en hel dag overhovedet, ikke? Teknisk, ja, vi er også Aldi. Ja, der er også Aldi i Danmark. Åh oh, nej, jeg skruede lige det pil ned, nu skruer jeg den op igen. Men de tyske er bare bedre. Bum, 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 bum. Lol. Jeg har fundet en sump, der kan der måske være nogle svampe. Nogle svampe? Ja. Kalder min lillebror det. Ja, det er hans 3481. Som ikke kan gå tilbage ind. Som ikke kan gå tilbage i nogle af mine første YouTube-videoer og se ham. Altså, ikke i virkeligheden, altså. Men you know, hans Minecraft-skin. Tingle-tangle. Dimse-dut.
Hvad? Nils, jeg er helt sikker på, at det er dig, der har lavet den her fejl. Hvilken fejl? Det ved jeg ikke. Oh, kan man egentlig også gøre det her? Ja, jeg har Optify på, kan I se. Det er det, der låner min tekstpack. Men en eller anden grund, så laver den bare et eller andet handicappet stunt med hvide wooden planks. Der står sådan not updated TP på siden. Hvis du kunne tænke sig, at der var en eller anden, der vidste det, så må jeg rigtig... Det er fordi, der er en bug i 1.3. Jamen, jeg har kigget på alle andre YouTubere. De har det ikke. Har jeg hvad? Ja, det der not updated TP, men det kan også godt være, at det kun er en bug for mig så. Fordi jeg kunne... Grunden til, at de har opdateret den nye. Det ved man aldrig. Men grunden til, at jeg har Optify, det er, fordi jeg kunne ikke få mit MC-patcher til at virke. Okay, jeg tror, jeg har fundet en hemmelig... Faction. En, ja. Ligner det sådan umiddelbart. Skrådstræk TP. Det kan man nok ikke... Var det forkert sted? You not have access to that command. Jeg trækker vejret. Jeg kommer ind i den. Den lagde under noget clay. Når du kom ind i den, var. Og så var der ikke noget. F home. Jeg er i gang med at udhule det her. Nå nej, du er ikke kommet. Jo, du er kommet hjem nu. Kan du også godt høre det der? Hør hvad? Sådan en zombie, der banker på. Nej, jeg har ikke lyd til Minecraft. Nej, jeg går op og lukker det, den op. Jeg ville også gerne lave noget MV3, men... Jeg synes, det er sjovt, de banker på fra indersiden. Lol. Jeg vil ud! Luk mig ud, det er et gale hus. Hjælp! Der er en, der hedder Sejole 12 derinde. Hjælp! Vi har det med at bruge det meste af vores fritid på at sidde, og udtænke, hvordan vi kan disse hinanden. Nej. Og den ene, den går ud på at sige dis til mig, fordi jeg er sprogspad. Nej. Lilla. Det er derfor inde på vores server, så har admin fået farven lilla. Når de skriver ned til hjerten. Okay, jeg putter lige noget af mit lort. Vi kan lave en svampefarm lige nu, og sugar canes. Jeg har fået en ny permission. Hvad? Det ved jeg ikke. Der stod bare auto-donating. Give you a lot of items and new permissions. Nej, det er, hvis du donerer til serveren, så får du... Nå. Så giver du for eksempel til PS'eren. Jeg gider sgu da ikke donere til serveren. Nej, vi spiller her bare. Skulle man da... Bryder regel nummer 2. Som du lige tiger stille med, hvad er? Ja. For ellers bliver vi nok meget hurtigt bandet. Selvom ejeren er den søde. Og det er ikke, man ikke må bruge X-ray, fordi det bruger vi ikke. Men det må man heller ikke. Det står også i reglerne. Det er sjovt, hvad forventer de med? Nej, du skal gro det på sand, det går hurtigere. Der ligger sand i chesten. Gør det hurtigere? Ja, dobbelt så hurtigt faktisk. Det burde vide en Minecraft-freak som dig burde vide den slags. Nej, men jeg var bare ikke så op i farmer simulator. Nå ja. Minecraft, du gør. Ja, det er derfor mit skin ser sådan ud. Altså, jeg gider ikke være mutant eller noget. Hey, nu har jeg tænkt over det, så behøver jeg ikke have mit sommerferie-skin på. Det er da stadigvæk sommer. Dog. Ja, så jeg sidder der i shorts nu, hvis jeg må... Det er 1,5 liter is. Ja, det gør man der om sommeren. Jeg sidder i håndboldtøj. Det er også styrker motion. Har du nogensinde hørt om det? Ja, det går jeg da også til. Der er kommet sådan noget nede i byen. Sådan noget nyt fitness, eller altså. Okay, jeg flytter lige min mikrofon til side, så jeg kan drikke det sidste som milkshake. Toss. Den toss. Og ja, du har fundet...
du har fundet svamp. Yes, så kan vi være på svamp. Yay! Skal vi blive høje? Og til jer, der sidder og ser med. I skal ikke prøve det. Det er ikke sjovt. Sidste gang, ikke, der griefede han spawn på en server. Og installerede x-ray og alt muligt. Og brød alle reglerne, fordi han var så skæv. Du var også ret skæv der, så du må have forvekslet mig med ham. Nej. Jeg installerer ikke x-ray. Nej, du har da haft andre former. Det er noget, der er bedre. Ja. Ja, jamen, det er lige præcis det. Og så installerede du sådan en eller anden slags hacker, der gjorde, at du kunne grief world protected ting. Og så griefede han helt spawn på en hel server. Og fik os andre bandet. Er du sikker på, at du ikke har bare lidt blackout? Det ved jeg ikke. Det kan også være, at jeg var så skæv, så det var noget, jeg sidder og fantaserer nu. Nå, du er det også nu. Burde vi egentlig ikke begynde at mine ting i stedet for... Det er det, vi laver. Altså, vi miner da. Endnu. Altså, prøv at se, I kan godt mærke, at han er skæv, ikke? Se, jeg har lige fundet jern. Det er sådan, man miner. Sorn, ikke også? Sorn. Ja, og kul, ikke også? Sådan pisse meget kul, ja. Det er pisse meget bare sorn, ikke også? Vidste du godt, sorn på jysk, der betyder det sand. Vestjysk i hvert fald. Jeg ørler tager... lige to stiks på dig. Vi taler så vestjyllandsk-tysk. Det kaldes vestjysk. Tysk. Næh, altså sprogspasser gik godt, det ved jeg ikke. Nej, men jeg har familie i Tyskland. Rolig. Det er en af ulemperne ved at have en lillebror. Ja, det... Jeg har en lille søster. Ja. Nå, jeg bliver nødt til at stoppe optagelsen nu. Vi har fået gæster. Det var lige min lillebror, der kom og råbte med det hele. Nå, vi ses, YouTube. Hej, ja. Hej.